Godmorgen, herr Hej. Morgen, Bansen. Nyhederne her. Ja. Fisker de mere fra vognen? Nej, tak. Hvad? Nå, der var nok en, der fik sig en lur, hva'? Åh, jeg havde den skønneste drøm. Det var vild luksus. Der var chauffører. Det skortede hverken på læsestof, ej heller på de våde varerne. Nej, det er det, jeg siger. Det er som en drøm, ikke?